Jeg har en veninde, der studerer i Sydkorea lige nu, og så skal jeg lige sende hende en lille pakke med nogle dejlige ting fra Danmark, som hun savner. Det er mad med Marianne. Aha. Du kan tilmelde dig på 1 ud af 4. Hvorfor er det en bundemand, der snakker? Bundemand, du skal kunne være der til. Ja. You just got analyzed. Som vi altid gør, så har vi bare siddet to og to ved bordet og snakket om liv og død og alt muligt voldsomt. Skål. Vi snakker om de dybe ting i livet. Sidste gang snakkede vi om, stiller du et glas, lægger du en telefon, sætter du en kop på bordet. Hvor kæft hvor er det svært, for du lægger jo ikke et glas, og du stiller ikke lige din mobil her på bordet. Ikke engang så sent som i dag, så jeg en på Facebook, når man holder fingeren hen over, hen over folk, så står der, har 60 følgere. Nu siger jeg ikke noget nederen. Det var ikke engang, det var faktisk en ret nederen person. Så holder jeg lige musen hen over min egen. Der er ikke en eneste. Det kom egentlig af. Jeg kan ikke helt forstå, hvordan man følger folk på Facebook. Det er også lige så meget spørgsmål. Måske er der nogen, der følger folk på Facebook. Du får lov at se det her, hvis du er ven med mig. Men hvis du ikke er ven med mig, så får du ikke lov at se det her. Hvad får man så lov at se, hvis man følger? Tænker jeg. Det kan jeg ikke helt regne ud. Det var der, jeg så tænkte. Jeg så de her, nogle af mine venner, som så havde sådan 10, 20, 80 følgere. Og så tænker jeg, hvorfor? You just bought a shot! Marie og jeg, vi har lavet den bitreste vind. Den bitreste vind, I overhovedet kan forestille jer. Au, au, au. Det er jo ikke dig, der skal synge nu. Nå. Hun fandt den første de sidste 2 sekunder. Men anyways, det var de gode tids. Gode to sekunder. Det er folk dejligt, altså. Og jeg kigger ned, og så er der 2 ud af 4 hjul, der er faldet af min kuffert. Det gjorde det sådan lidt svært.